har læst en journal. Du overfaldt en kollega på politigården. Jeg føler mig fuldstændig resocialiseret. Vi har fundet en lastbil med 19 døde. Hvem har gjort det her? Det var fandme ikke andet end store børn. Der er jo et marked. En slags blå avis for organer. Hallo? Human trafficking. In Denmark. They're one of the hardest criminal enterprises to crack. Hvis der sker noget, så kommer jeg til at holde dig personligt ansvarlig. Hør du, hvad jeg siger? Ledelsen mener, du er inhabil. Hvad bliver den til at gøre det her? Stream sæson 2 fra DNA op NPO+.